okay, vi skal kigge på det helt nye trading card, Locana, altså Disney-kort. Det her, det er ligesom Pokémon-kort. Det er både for spillere, og det er for samlere. Vi har købt et dæk, så det skal vi lige kigge på for samlere. Vi kommer måske ikke... Vi udelukker ikke at komme til at prøve at spille det, men det er ikke garanteret, vi er samlertypen. Vi er samlertypen. Men lad os lige tjekke det her dæk ud allerførst, for jeg har brug for de der enkelte pakker, der skal vi bruge vores mini-lord. Og inden vi lige sætter til, så står vi lige foran alle vores Disney Funko'er her. I kan se, at det er meget Pixar og vores klassiske venner her. Jenny, han er bare nice. Mickey Mouse, Anders Sand, fedt muligt. Cars, absolut favoritfilm. Jeg har nok set den 100.000 gange, da Oliver var barn. Det fedeste movie moment. En masse Pocket Pops fra deres julekalender af. Og selvfølgelig Disney Slottet. Jeg mener, det er Cinderella. Det er Azkaban Slottet. Walt Disney, Chip fra Skønheden og Udyret, og Dinoco, McQueen og Olaf. Lidt forskellige, men man kan heller ikke kun have én favorit inden for Disney. Men allerførst lad os kigge på det her starterdæk. Det er med Vaiana og Onkel Joachim. Er det? Jo, det er der Onkel Joachim. Så er der nogle forskellige ting med her. Der er nogle 60 kort. Der er de to kort heroppe, dem man ser på fronten, og så nogle lande. Men lad os kigge på det her starterdæk sted for. Det er det her, man kan komme til at spille med. Der er en dæklist her, kan du se alt, hvad der er i pakkerne, hvis det er. Vi har egentlig bare købt den, fordi at det er ligesom for spillere, og så er det fedt nok at have de her slags to promokort. Men lad os allerførst lige fyre noget lys op, fordi det er tid til Disney Magi. Det er nok det ringeste åbnet ever. Det er lige meget, fordi her i har vi det de her, som vi siger, man kan jo spille med det, så det er sådan nogle damage points eller coins. Og flere om bagpå. Der er en boosterpak i en starterdæk, så er der en lille spilplade, spil setup kan man sige. Ja, det ved jeg ikke lige, hvorfor vi ikke kan gøre større, men der gider vel at kigge på, den er ikke helt så spændende. Kan jeg vide om, nej, jeg troede der var, jo måske, nej, jeg troede der var en kortliste med. Men allerførst, det her, det er i hvert fald vores allerførste dæk. Det vil sige, at jeg kan gå ud nu, og så kan vi to tage dig og mig. Vi kan tage en kamp nu, hvor jeg er Moana, og så er du fra dit starterdæk. Man kan selvfølgelig lave sit eget dæk, men det her, det er bare ligesom for at gøre det nemt. Men vi starter med at kigge på det her Moana-kort. Virkelig, virkelig flot. Den fødte leder, og selvfølgelig rigemanden Onkel Joachim. Okay, så lad os gå ud fra, at det kun er de to her, som er ret nice i den her starterdæk. Selvfølgelig er der mange fede kort, men det er, hvis du vil spille spillet. Så de her to gemmer vi, og så har vi fået en pakke her med en piratgrisling på fronten her. Lad os lige kigge, hvad der er i sådan en pakke her. Hvordan ved vi, hvad der er lækkert? Altså i Pokémon, der ved vi, det skinner. Skal vide, hvad vi... kommer til i det her. Og på det her Disney-kort, der er der de her symboler i bunden af kortet, som viser, hvor sjældent det er. Der er common, uncommon, rare, super rare, legendary og encanted, som skulle være den helt store dreng, altså Charizarden. Men i hvert fald, vi går med Vaiana-tema, vi går med bedstemoren her, som får en fantastisk rokkeskygge, der hjælper hende igennem vandet, Vaiana igennem filmen. Vi har, det må være fra Hercules. Det står noget her, hade, så nu er I sat fri. Hvad så er det første, I kommer til at gøre? Det er dæmonerne fra Hercules.
Det er Peter Pan. Noget mere Peter Pan. Omvendt. Milo, det er fra Atlantis. Okay, fedt nok. Vi kører noget Anneby. Robin Hood. Hey, hey, er den ikke bare cute? Og Aladdins hule. En okay, her den her ånd, der hjælper igennem Vajana-filmen. Og okay, prøv lige at se et flot lille hui. Hvem er det? Det er en rib-rab-rup, det er ham. Ja, det ved jeg ikke. Det er en af dem, det er i hvert fald en rib-rab-rup. Et ret flot kort her. Wow. Det var simpelthen et starterdæk, vi lige har kigget igennem nu her. Der er kun én pakke i. Vi har også købt en masse enkeltvis, fordi jeg er ikke en spiller. Det er jeg ikke. Jeg er en samler. Det kan man godt se. Men jeg har brug for min hjælp til at åbne det her. Oliver? Ja? Lad os lige åbne dem her. Oliver, vi har brug for et lidt andet setup. Vi kan jo gå ud i køkkenet. Så hænger vi den der op. Skal vi ikke hænge den der plakat op som baggrund, så har vi det fede setup. Okay, men Oliver, tror du ikke, hvis vi sætter den her, er det ikke et fedt setup? Er det ikke sejt? Ja, det er det. Er det ikke, hvis vi bare sætter den her, så har vi da bare sådan en sej baggrund. Okay, nå, og så skal vi lave sådan en film, sådan en, som folk sidder og kigger med på, og så ser, hvad for nogle kort vi får. Kan man se den? Ja. Er det en fed plakat, eller hvad? Ja. Okay. Skal vi lave en YouTube-film? Ja, men... Okay, lad os lige, vi laver lige en YouTube-film. Ja. Hej allesammen, der kom nye Disney-kort, som vi har her. Der er nemlig kommet Disney-kort. Ja. Og det her er den nye, det er lige kommet til Kolding. Chapter 3, der er chapter 1 og 2. Jeg har overvejet før, om vi skulle hoppe på dem, men... Man bliver ikke lige så meget lukket, som man gør, som når de står over for en. Og lad os lige vise de artwork, der er her. Der er noget Mickey Mouse. Der er noget Grisling. Og... Ved du, hvem ham er? Ja. Hvad hedder han? Jeg kan ikke huske, men jeg ved, han er fra Aladdin. Det er rigtigt, han er fra Aladdin. Det er jeg, far. Den onde troldmand, der bliver gode venner med Jago. Jago magter ham ikke, og så smutter det fra. Men vi skal have delt vores pakker. Jeg har købt 10 pakker og et starterdæk. Og du må vælge nu. Vi har flest af den her. Jeg har stået med boosterboksen. Jeg har stået med en helt ny en, jeg har åbnet. Og jeg har feeling for 10, og det er de 10 her. Men der er også lige noget, I skal huske. Like og subscribe. Ja, okay. Inden vi deler ud, så husk lige like og subscribe. Det kunne være ret fedt. Ja. Tak for det. Men Oliver, vi har 3 grislinger, 2 jeg far og 5 Mickey'er. Du skal tage 5 pakker nu. Okay. Jeg tror, jeg vil tage den her. Vil du ikke have en Mickey? Jo. Skal jeg have ren Mickey-pakke? Ja. Ja, jeg skulle også have en Mickey. Så jeg skal have 4 Mickey-pakker. Og en grisling. Ja. Okay, ja, let's go! Ja! Jeg tror faktisk, det er ikke engang Mickey, det er der Mini. Det er Minnie Mouse, der er på. Hun har en sløjfe. Ja. Nå, okay, lad os kigge igennem. Vi ved ingenting om, hvordan det her... Så starter jeg med Mickey, jeg gemmer min grisling. Vi ved ikke, hvad for nogen, der er rare og sådan lidt. Vi ved ikke, hvad for nogen, der er ret nice. Nej. Og prøv at se, om du kan komme lidt her henad, og så vi kan se korten. Det er også svært, når vi sidder sådan her. Ja. Jeg kan bruge sådan her. Så kan man da se lidt hernede. Du kører bare sådan. Ja, kan man ikke godt se, hvis det er den, der var på din pakke. Ja, det er da den der Mini. Det er jo ikke lige frem, fordi man ved, at det er en Charizard, man skal gå efter her, fordi at Charizard er altid godt. Men en ting, man har lært fra de her spil af, kortspilleren, det er Magic eller Pokémon. Hey, det er der en... Milo, det er fra Atlantis. Det er så dit ultra rare. Hedder det ultra rare? Det er helt gode. Det må vi lige have undersøgt noget mere op på. Men det tror jeg, fordi den er ret fin, den her. Okay, men... Men hvad for et land fik du? Man får et land her i. Og den her sump, det er fra... Hvad gætter I? Jeg tror, det her det er prinsessen af frøen, måske. I hvert fald sådan noget sump. Det er jo, hvor hende... Ja, men det er ikke den, skat. Du skal kigge hernede i. Og du har fået de små hunde. 101 dalmatiner. Nej, du har slet ikke fået noget land. Ja. Nå. Hey.
det regner, skære nødvendige. Nå, okay, jeg tror, det var et land i hver pakke måske. Hvad er det her så? En ismonster? Jo, det er sådan en ismonster fra Hercules, og det er der en af dem, som Zeus han fanger i sådan en hul. Jolly Roger-skibet her. Okay, fedt. En guldmini, der synger. Det ligner en Fortnite-land. Ja, det ligner faktisk, det er ikke engang løgn. Prøv at se her, prøv at se her. Det ligner det der mansion i Fortnite. Det ligner den bank. Ja, og det er faktisk en bank, du har helt ret. Det er nemlig onkel Joachims hovedkvarter, det her. Mansion. Nå, okay, jeg er mega langsom forhold til dig her. Ja, jeg fik et mere land. Kan du se, hvad det er henne? Hvad for et land tror du, det er? Jeg ved ikke. Hvis jeg siger ham her, han er derfra. Ginny. Det er fra Agrabah, du fik. Det er fra Aladdin. Virkelig, virkelig fin kort. Og Wildcat her i vores sidste. Okay, jeg vil sige, det her det ligner en, som jeg kender. Ja, må jeg prøve at se, hvad? Jamen, han er da også fra... Nu tror jeg, jeg kan sige Atlantis. Jeg håber virkelig ikke, der sidder sådan nogle hardcore Disney, nogen bare sidder og tænker, nej, det er dårligt. Vi er okay til Disney. Ja. Men der er nogen, de er... Det kan godt være lidt farligt. No. Nej, Simba. Ej, det er ikke Simba. Er det ikke Simba? Det ligner en svar. Nå, Mufasa. Mufasa. What is that? Åh, det her, det er fra Skatteplaneten, må det være. Det er faktisk ret fint, der. Det er fra en lille havfugl. Nej, søheksen. Ursula. Wow. Okay, jeg fik et godt kort her. Må jeg se? Boss orders. Er det? Jeg får bare sådan en vibe af de der professors research, når jeg hører det her navn fra Pokémon af. Boss orders, Madame Medusa. Jeg har godt kun to tilbage. Er du kun? Jamen, jeg har næsten ikke åbnet nogen. Jeg sidder her totalt... Okay, nu kører vi. Nu rykker vi lige ind her lynhurtigt. Hvad tager du der? Der. Nej, han er sød. Jeg har slet ikke tid til... Jeg fik også den der mansion der. Nu har jeg se, hvor cute den er. Åh, det er æsel. Yeah. Jeg kører med Razul, en af vagterne fra Agrabah. Hvad fik du der? Nej! Okay, top kort alligevel. Eller, det ved jeg ikke, men Stets er bare favorit, og alle elsker favorit. Det er Milo, det er ham fra... Atlantis. Atlantis, ja. Ja, men i min mappe tager det her Stets kort i. Det er ham her, Jim Hawkins. Det er ham, der er fra Skatteplaneten. Mega fedt, faktisk. Okay, det her ligner Fortnite-land. Det må være... Det er fra, hvad hedder den, Tone Rose, hende der er Malenfist. Nej, jeg ved ikke, hvad hun hedder. Ja. Hende der kan blive til en drage, i hvert fald. Ja. Men hvis wow. I spiller Fortnite... Altså, det ligner sådan noget, ja. Søheksens små lakajer, kan man godt kalde dem. Det er flyvende tæppe. Jeg synes, vi kører meget Aladdin i den her. Og... Ej, den er fin, faktisk. Er det ikke, hedder hun ikke Nora Malkeko? Jo, har jeg simpelthen sjovt med. Er det ikke Nora... Skat? Prøv lige at komme. Ej, hvad er det, den der? Er det ikke... Jo. Var Jannas far. Og vi har to spørgsmål. Den her. Er det ikke Nora Malkeko? Jo. Og ham her. Er det ikke var Jannas far? Nej. Det er Rejas far. Nå ja, Reja, ja. Det er Reja, ja. Det er rigtigt. Det er jo det, men det var den, jeg tænkte på. Det var Reja, jeg tænkte på. Det er lang tid siden, vi har set filmen. Ej, det kunne vi faktisk godt se igen. Øj, den er også fin, den her, faktisk. Det her ligner lidt Tony. Unge dronning fra sådan en hvide. Hey. Det her det er fra prinsessen af frøen. Jeg synes, det er lige Kars. Og det er hende der, du har her også. Det er hende der, Madame Øj. Hun er også fra prinsessen af frøen. Det er vildt, den her. Hells. Fedt. Den ligner jo banken, hvor man bryder ind i Fortnite. Queen's Castle. Så er det jo bare hvilken. Hvilken dronning. Jeg har jo kun to tilbage. Du kan godt have lynende hurtigt. Nu kører jeg lige mine her igennem. Du har en tilbage. Så ser vi her, vi har fået et flot lille sværd her. Åh, okay.
Hvad er det? Det er mappen fra Skatteplaneten, altså ham der Jim Hawkins, der havde det der flyvende skib før. Wow. Peter Pan. Okay. Man kan vide om de der små symboler hernede. Nej, jeg fik to der fra Marianne. Det var Jannas far, er det ikke det? Jo. Det her, det var Jannas far. Der er længe, hvor og han så fik han du også Marianne. Og du fik også Marianne, hvor hvor blev han af ham, faren der? Nu holder ham lige i hånden. Ja, men ham den anden far. Jeg vil have en ny bog. Nå, den kigger vi efter bagefter. Nå, en lille dalmatiner til. Det er flot, den. Det deroppe, Marianne, det er faktisk bedstemoren, man kan se foran på hende der, den der fisk, Rokke. Det er det ikke bedstemorens sjæl, er det ikke det, man siger? Jo. Ja. Hende er tom til en Rokke. Yep. Ej, prøv at se, hvad jeg sidder med her i hånden. Smidt fra Peter Pan her, is det her hollow her. Okay, så lagt du way, der er en kæmpe æderkop. Hvad er det for en? Hvor den er henne? Backstabber, det må være fra... det ved jeg ikke. Hvor backstabber fra? Er der nogen, der ved det? Jeg fik jeg fra den der kugle med at tage. Ah, det er Simbas lille lover, Nala. Den er rigtig sød, faktisk. Okay. Og hjertet af Atlantis. Wow. Onkel Joachim igen. Manden, man spørger. Jeg har en ål. En ål, det er en af dit skændende kort her. Nu har hun ikke Ursula tilbage. Nu åbner en sidste. Den sidste. Jeg har tre tilbage. Nå. Okay. Okay. Din sidste må da være en rød panda. Det er meget sjovt, det her egentlig. Ja, men der skal være en Stitch eller en rød panda. Det er den her fra Robin Hood. Vi har en vagt fra Agrabah. Vi kører noget Anneby. Det er jo Fortnite-byen. Nothing man. Du spiller for meget Fortnite. Det hele ligner Fortnite. Slangen fra Robin Hood. Den onde dronning fra Snehvide. Og... ej, Rapunzel sammen med hendes forældre. Nej, hvor er det fint, det kort her faktisk. Hvordan de krammer. Ja, det er Vianas både. Virkelig, virkelig fint kort, det her egentlig. Den tror jeg, vi gemmer. Jeg ved ikke, om det betyder noget. Jeg har set den her. Ja, det er hende fra De Syv Små Dværge, den onde dronning. Nej, jeg fik den her. Jeg fandt. Jeg har. Okay, jeg, en arbejdsplads. Hvad siger du, jeg fik? Du fik det, Rejas far. Ja. Og den er altså sjov, den her var. Hey, hey. Der er lige noget at sige om det, der sker med ham. Det er grund af, at der er kommet sådan en togspøgelse, der gør dem til sten. Der kommer sådan en togspøgelse, sådan en skygge, tror jeg det er, som bekæmper alle dem der, så alle landene er nødt til at arbejde sammen mod det her skygge. Hey, det er Kim fra Luftens Helte. Er ret fin også. Og, ej, klokkeblomst. Wow. Den her, den er op. Ej, det går stærkt over for dig. Ja, har du set en det? Virkelig, virkelig fin kort også, faktisk. Helga, det er, hun er fra... jeg har lyst til at sige Atlantis, og jeg har lyst til at sige Skatteplaneten. Jeg er ikke sikker, men det er en af de to. Lampen. Hvis vi lige skal have brug for en lampeånd. Ginny. Tre ønsker, min ven. Hvad vil du have, hvis du havde tre ønsker? Og... så, det var min pakke. Skatteplaneten her i og noget folie, holografisk. Nå, vi kører videre med de der titaner fra Hercules. Og nej, hvor er den bare super sød. Det er Morp fra Skatteplaneten, og bare en lille klat med øjne. Ja, så var og du får ikke en ven som mig. Ginny. Ret fint kort, faktisk. Og hvor er det et fedt, fedt, fedt kort, det her med Jago. Ej, Jago er sindssygt fed. Vidste du godt, jeg har en abe tatoveret på benet? Ja. Det er Boo fra... Aladdin. Tror du, der er der buekort? Ej, ja. Tror du? Ja. Har du ikke flere pakker? Nej. Jeg er gerne til dem, jeg skal have i mappen. Jeg har to tilbage. Okay. Den der. Nå. Lad os tage den her så.
Jeg har jo kun åbnet Mickey Mouse, eller Minnie Mouse, undskyld, så videre. Nå, lad os kigge her. Vi kører noget Rip Rap Rup. Vi kører noget... Åh, det er ham der. Det er dragten til... Motor, nej, ikke. Hvad hedder han? Max Motor hedder han ikke det? Bliver han ikke sådan en superheld på et tidspunkt? Milo fra Atlantis. Der er nogle ål fra... og den magiske kust, det der fra Fantasia, der hvor Mickey Mouse er en tryllemand. Og der er lige Baloo, der lapper deres lille luftskib her. Ursula. Noget, okay. Dronningen her fra Alice i Eventyrland. Virkelig, virkelig fin korter. Og noget andet titaner fra Hercules. Jamen det er, prøv at se, det er ligesom den her. Det må du da gerne. En titan, det er titaner fra Hercules. Det er sådan, der er fanget, og så hades for dem frem. Det er nogen Zeus, der han har lyst med. Hvem er Zeus? Zeus, det er Hercules' far og Hades' bror. Nå, men det er i hvert fald Robin Hood, det her. Og vi tager simpelthen en vej... Nej, der var så med en mere bagefter. Vi tager en... Hvad er det? Også, Billy Bones, han må da være fra Keeper of the Map. Jeg synes, det er lige et båd. Jeg er ret sikker på, at det her det er fra Skatteplaneten. Uden at være 100%, så er meget, meget tæt på at sige. Jeg er ret sikker. Ja, den her Stitch, jeg synes, er bare så cute. Stitch er mega cute. Så vil jeg prøve at vise ham en gang til. Absolut sød lille Stitch her. Jeg ved, om der egentlig står nogle steder, hvad de forskellige værdier er. Det må vi kigge bagefter, fordi vi har den final pack, den aller sidste pakke tilbage. Og du ved godt, Oliver, det her, der er noget fedt i nu. Vi lægger ud på Rufus. Jeg ved ikke om hvem Rufus er, jeg skulle til at sige Aristocats, men der er lige, det han hedder der er O'Malley, Thomas O'Malley. Vi kører noget Kaboom, Baboom, Peter Pan. Jeg fandt en bjørnis. Cruella, det er Cruella de Vil, hende fra 101 Dalmatiner. Jeg vil gerne have den her. Æsel, den er super cute. Virkelig, virkelig sød. Ja, du tak for det, ven. Vi kører i hvert fald 101 Dalmatiner, vi kan få et nyt land. Det er noget... Hey, Cusco. Cusco slot, man kan se helt her på toppen af bakken. Ja. Vi kører noget knogle, vi kører noget Jafar. Og... Simba. Det er lige hans far. Det ligner, at han har fået nogle tatoveringer nede af armen, eller ja. Benene. Jamen Og... Nu må jeg gerne kigge. Det er lige noget at sige. Og det her, det er da... Nej, hvorfor kan jeg ikke huske, hvem ham der... Er det fra Fantasia? Men kan I se det, om det er fra Fantasia? Det ved jeg faktisk ikke. Og vi får... Nottingham, Prins John Castle. Okay. Man bliver udfordret. Man skal slå de små Disney-krog til. Er det klokkerne fra Notre Dame, eller er det Robin Hood? Det ligner jo en Fortnite-bog. Jeg tror faktisk mest på Robin Hood. Men det her... Det var simpelthen 10 pakker af det nye Locana kortspilsæt. Og så dem, jeg skal i mappe, har jeg her. Du må gerne finde dem i mappen. Men allerførst. Så. Er det her noget, Oliver? Er det noget, man kommer, er det noget vi kommer til at samle på? Ja. Ja. Det er afgjort. Men i hvert fald. Det har været sjovt at prøve at se i hvert fald, hvad det var. De her, de kan vist begynde. De chapter 3 kan vist købes fra nu af. Ja. Og I skal også huske at like og subscribe. Husk lige at like og subscribe, så skal vi nok lave noget andet. Med det her Locana. Smid lige en kommentar, hvis vi skal lave mere med det her Locana. Eller var det det, og skal vi gå tilbage og jagte den der Shiny Mew? Der er snart Nordic Card Show. Men... Der kan man også tage Locana med, men ja. Vi vil gerne have graded
en shiny Mew til Oliver. Ja. Det vil jeg gerne have. Ja. Nej, jeg vil gerne have et fælde en shiny Mew. Og jeg fik et kort, som mere vil jeg have en rød panda. Ja, du, Oliver havde rigtig meget håbet på, at der var en rød panda i det her. Ja. Det var der ikke. Nej. Men i hvert fald, det er sjovt. Ja. Jeg er glad for det her Stitch-kort. Stitch er mega cute. Noget af det, vi ikke helt vidste, da vi startede med at åbne de her pakker, det var, at hvad for nogen, der var sjældne, eller hvad for nogen, der var rare. Men symbolet helt hernede i, det viser simpelthen, hvad de er. Og på de her Disney-kort, der er der de her symboler i bunden af kortet, som viser, hvor sjældne de er. Der er common, uncommon, rare, super rare, legendary og encanted, som skulle være den helt store dreng, altså Charizarden. Okay, vi har fået sorteret vores kort i, hvad for nogle der er sjældne, hvad for nogle der ikke er sjældne. Så lad os lige hurtigt kigge på dem, inden vi runder filmen af. Okay, vi har selvfølgelig fået en kæmpe stak common kort, altså helt almindelig kort. Dem har vi fået i noget folier. Tre stykker her. Ret fine. Det var det almindelige. Og så tager vi så de næste. Det er uncommon kort. Dem kigger vi heller ikke helt igennem. Vi kan lige kigge på dem, vi har fået. Med noget folie på, det er symbolet hernede, I skal kigge på, har vi hurtigt set, eller fundet ud af, hvad hedder det, af vores uncommon foliekort, ret fin også, og så bliver det en lille smule sjovere, nu kommer rare korten, dem kan vi lige hurtigt bladre lidt igennem her, lidt mere spændende kort, det er symbolet hernede, stadigvæk I kigger efter, og vi har fået et par stykker i folie også, den her træk vi fra vores dæk, og det her er promokortet. Okay, og nu bliver det lidt sjovere, for nu skal vi lige kigge på dem, der hedder super rare korten her. Vi har en Simba, vi har fået en ond dæmon, og en, jeg kan faktisk ikke huske, hvad han hedder på dansk, men ham fra Atlantis, ham der bare snyder alt og alle. Vi har fået onkel Joachim, en genie, lampeånden, og et promo kort fra dækket af, også i super rare. Og så har vi fået nogle af dem, der hedder legendary. Vi har fået to. Vi har fået bedstemoren her, som sjælen fra Vaiana, hvor hun ligesom følger Vaiana igennem sit eventyr igennem at redde Matatui og kæmpe mod Tafiti, alt det her. Og har vi Ursula i en rare også. Og Hvis man lige ser filmen en gang til, så er det faktisk Oliver, der trak den her. Det må være det bedste kort, vi har trukket. Det er Milo i Legendary Folie. Det er ret fint, det her kort. Men det skulle være det mest sjældne kort på papiret, forstår mig ret, af dem, vi har fået. Det er ret sejt. Og nu skal jeg lige hurtigt have taget nogle billeder, som jeg skal dele ind på Instagram. Du ved, den der sædvanlige med, se mit Lucana er kommet. Og så finder jeg lige nogle Disney Funko Pops, jeg sætter sammen med. Og selvfølgelig, vi skal bruge slottet. Men lad os lige hurtigt gå ud og gøre det. Okay, vi skal til at lave vores lille setup her. Vi har taget nogle kort med til billedet. Vi har faktisk stadig tre pakker, som vi ikke har åbnet. Mere klassen som Walt Disney? Ej, det tror jeg ikke. Mickey Mouse og slottet, og så skal vi have nogle kortholder til at kortene på, så skal vi lige lave et lille setup. Og billedet bliver sådan cirka nogenlunde det her. Det er da okay. Nå, lad os løbe ind og runde af ind ved bordet. Hvor I har nyt videoen, og så skal I også like og subscribe, og vi har synes, den var god. Ja, vi håber, I synes, filmen var god. Vi har prøvet det her for første gang, så det er også lidt forvirrende for os. Men næste gang, mine damer og herrer, for det her er ikke sidste gang. Det var ret sjovt, og jeg ved ikke engang, om du ved det, Oliver, fordi far han gjorde det lige selv. Det her kort, ja. Hvem var det, der trak det? Mig. Det var dig. Jeg er ret sikker på, at det der er det der mest sjældne kort, som vi har fået i dag. Ja. Godt arbejde. Husk at gøre, som man sagde. Like og subscribe. Ja. Vi ses. Vi ses.